biblioteket har vi format til at samle byens skoler og virksomheder, og på den måde være det naturlige omdrejningspunkt for innovation og viden. Noget af det, som er rigtig, rigtig vigtigt for os at fortælle og vise her i Utikon, det er, hvordan vi gør en forskel for menneskers liv. Så derfor så er det også en stor glæde at kunne invitere unge børn, skoleelever, som selvfølgelig også har forældre, til at være med til at blive introduceret for Utikon som virksomhed. Det at have et høretab, det har en kæmpe effekt på folks livskvalitet. Så det vi faktisk gør her i virksomheden, hvilket vi er rigtig stolte af, det er, at vi forbedrer faktisk millioner af menneskers livskvalitet hver eneste dag. Og så rører det ud gennem en højtaler her, hvor det så fortsætter her til trommehinden, og den sidder omkring sådan her eller sådan noget. Jeg synes simpelthen, det har været en helt fantastisk oplevelse, et helt fantastisk stykke arbejde. I har sat jer ind i tingene, I har fremstillet, I har været kreative. Jeg er simpelthen så imponeret af jer, så det har været helt vildt svært for mig at finde en vinder. Grunden til, at den, der nu vinder, har vundet, er faktisk, fordi den har scoret helt i top på simpelhed og gennemførbarhed. Jeg vil godt sige tillykke til gruppe 10. Yeah.